Renovering af 240 lejligheder i AAB Silkeborgs afdeling 7 ved Solsortevej nærmer sig en afslutning. Renoveringen er del af en helhedsplan støttet af Landsbyggefonden, og igennem hele processen har AAB Silkeborg gjort meget ud af at lytte til beboernes ønsker på bygge- og beboermøder. Altså jeg mener, at den største almene opgave, det er, og den grunden til, at vi er her, det er beboerdemokratiet. Og for at sikre beboerdemokratiet og sikre, at vores beboere får en ægte indflydelse på deres hverdag, så arbejder vi jo blandt andet med byggeudvalg. Og hos AAB her i Silkeborg, der har vi valgt at sige, at det er byggeudvalg, der er her i afdeling 7. Vi går fælles ind i og siger, hvad er det, vi kan gøre, så man sikrer gode valg for dem på en helt beboerdemokratisk vis. Her er vi med til et byggemøde i 2016 med repræsentanter fra Boligforeningen, arkitekter og beboere. Her bliver de forskellige løsninger og valg af materialer diskuteret. Marianne Sletting var som daværende formand for beboerne med til byggemødet. Hun boede selv i en lejlighed, der skulle renoveres, og satte stor pris på at blive taget med på råd. Vi har selv bedt om det. Vi har selv rykket for det. Og vi synes, det er rigtig, rigtig dejligt. Jeg synes, det er sådan bør det være de fleste steder, at vi er mere med i, hvad det er, der skal ind. At vi så her har fået lov til også, at hver enkelt beboer kan få lov at vælge farvevalg, det synes vi så er ekstra flot. Fire blokke er blevet gjort til tilgængelighedsboliger med blandt andet elevatorer, så beboerne kan blive længst muligt i eget hjem. De gamle klubværelser i tagetagen er blevet ombygget til familieboliger i alle 11 blokke, og vinduer og udtjente installationer er udskiftet. Og i mange tilfælde er beboerne netop blevet taget med på råd. Det er jo beboernes liv fremadrettet, og det skal de jo tage stilling til, og der skal vi fremlægge det så objektivt som overhovedet muligt. Hvilke muligheder har man? At inden for den ramme, der er i forvejen, der kan man lave forskellige tilvalg for den samme pris, altså det vil sige inden for projektet. Og det betyder, at de kan vælge forskellige typer bordplade, de kan forskellige typer håndvaske. Der har vi så nogle sedler med fra HTH, hvor man kan se, at ude i badeværelset kan du vælge den håndvask eller den håndvask, og så kan du krydse af på nogle sedler. Og ligesådan i køkkenet, vil du have den bordplade, vil du have den låge og igen den vask. Inden for nogle rammer igen. Det er rigtig dejligt at komme ind i en ny lejlighed. Især os, der er kommet ind i helt nye lejligheder. Og det nye omgivelser også bliver lavet flotte med havearbejde. Det kommer også med.